Med et lille nyt program, en såkaldt app til iPhone, kan man nu blive guidet meter for meter frem til kendte danskeres hoveddør. De kendte selv er ikke alle lige begejstrede for den her vejviser. Skuespillerne Tim Vladimir og Søs Elin. To kendte ansigter med det til fælles, at alle og enhver nu kan blive guidet hen til deres hoveddør. Det bryder jeg mig på ingen måde om overhovedet. Jeg synes, det er mærkeligt, at jeg lige pludselig skal være blevet en eller anden form for turistattraktion. Bare fordi man er et menneske, som optræder offentligt, så synes jeg, det burde være ens eget valg. Så trykker jeg på den, der hedder Find Kendis. Find Kendis er en helt ny dansk telefonapplikation. Der får jeg så en liste over de 20 nærmeste kendte. Kenneth Tram er manden bag. Så kan jeg simpelthen pege, og så kan jeg se, der bor Peter Fordin 1 kilometer den vej, Thor Lindhardt 548 meter. Og hvis jeg så begynder at bevæge mig den her vej, så vil den så tælle ned i meter. Til sidst så står jeg simpelthen ude foran hans hoveddør. Han ser ikke noget problematisk i at guide folk hen til de kendtes hoveddør. De adresser på de kendte, vi har vi jo fundet ved hjælp af Find.dk's hjemmesider på internettet, og ved at have en lille smule tålmodighed ved at søge på nettet frem til dem. Find Kendis siger, at applikationen er ment som en sjov gimmick. Alligevel skriver de: Find.dk opfordrer til diskretion og respekt for privatlivets fred, og fraskriver sig et hvert ansvar for dit misbrug af info om de kendte. Det her det er bare noget, at man skal bruge for sjov, og ikke bruge på, hvad man ellers skal finde på at bruge sådan en information til. Men hvorfor er det nødvendigt at frasige sig et ansvar, hvis det bare er for sjov? Jamen, det er jo ikke fordi, vi skal frasige. Det er ligesom meget en juridisk ting, vi har været inde for at frasige os det her ansvar. En af dem, man kan finde, det er modemanden Mads Christensen, og han har ikke noget imod ideen. Jeg tror langt de fleste, de vil gerne have lov at være i fred, men det er lidt svært at være sådan en, der dyrker mediernes søgelys, når det er opportun for forretningen, og så bagefter kommer og siger, at jeg er et meget privat menneske, og her vil jeg gerne have lov at være i fred. Det synes jeg er lidt svært, og jeg har i hvert fald ikke behov for det. Men skuespiller Tim Vladimir mener, at det er et helt forfejlet syn. Hvis jeg for eksempel vælger at udstille mit hjem i et boligmagasin, så er det mit valg. Men hvis folk kommer ind i mit hjem eller banker på min dør, det er ikke mit eget valg. Det synspunkt bakkes op af Søs Elin. Jeg har sådan været ude for, at folk pludselig står ude på Bøgelandet, hvor jeg bor, og banker på og siger, er det ikke her, du bor? Og jeg synes jo egentlig bare, at man har lov til at være i fred. Ja, og på min telefon her kan jeg nu for eksempel se, at jeg er ganske tæt på sangeren Troels Trier. Jeg er også tæt på politikeren Villy Søvndal, og så også en Jens Dorf, som jeg ikke aner, hvem er.